Du var så rig for, at ingen kom, så sagde jeg, hvis der er græs øl, så kommer de Brøndbo. Dem vil vi gerne have. Du er snart ved at forsvinde helt forrest. Den var tæt på 19. Der var sat 100 stole op. Det var for lidt. Er der flere stole her, eller hvad? Auktionen i Thyborøn fylder 100 i år. Goddag. Det er dejligt, og så er der mange, der banker op om, og man møder lige nogle mennesker, der sidder i rimelig lang tid. Jeg har fundet lidt billeder. Lokalhistorisk Arkiv fortalte, der var flere end 25.000 billeder. Som man omhandler auktion og sådan noget. De så ikke dem alle sammen, men de så nogen. Prisen lå omkring 27 øre per halv kilo. Dengang må man godt stå på kasserne, så uden det gjorde noget. Ja, det er jo en gammel bil. Ja. Og så er man i gang med at sortere nogle levende rustspætter. Og her har vi så en kutter. Det er lidt vemodigt også, for der er jo mange af dem ved gode marked, der er væk, og dem der, det er lidt vemodigt at se nogle gamle billeder. Det er også lidt, altså en udvikling, der er sket, men når i dag, der tænker man ved, men når man ser de billeder, så kan man ret se den udvikling, der har været igennem i al den tid der. Arkivet havde stillet en masse frem. Plancher med auktionens historie, modeller og afregningssedler. Jeg har snart 40 år har jeg været med til at lande fisk her på auktionen, så det har en stor betydning. Meget for byen også, ja. Det er jo byens midtpunkt, auktionen, når vi snakker om havnen. Auktionens indehaver gjorde historien nutidig Og så var det også og fortalte, hvordan udviklingen i sin tid skulle vendes. at få gang i det her internethandel. Det var det, der var meningen med internet. Så jeg bestemte i SES, at vi sluttede og købte auktion. Det tog cirka 3 til 4 minutter at tage den beslutning af, der var blevet spå. Lodal mener ikke, det er muligt at sige, om auktionen bliver der 100 år mere. Nej, det tror jeg, men det gælder jo om hele tiden at se, at det der drejer sig, så ser du, om du kan blive der. Fiskeren, han er mere klar i spyttet. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Det gør den helt sikkert, ja. Den har mange, jeg ved ikke om det er 100 år endnu, men den har mange år endnu der. Uge 35 bliver i øvrigt i fiskeriets tegn, og sæt kryds fredag 30. august. Der er nemlig alle inviteret til auktionens fødselsdag.